Jeg skal starte med at forklare, hvordan man afstemmer en reaktion. Og her taler vi om en reaktion, som foregår i atmosfæren, når ozon nedbrydes til dioxin. Vi har vores reaktionsskema her. Og til at starte med har jeg valgt at tælle antallet af atomer på hver side. På venstre side, hvor vi har vores ozon og vores nitrogen, har vi 5 oxygenatomer, og vi har et enkelt nitrogenatom. Og kigger vi på produktet, har vi 3 oxygenatomer og også et enkelt nitrogenatom. Når den er afstemt, er det den her, hvor jeg har valgt at sætte et total foran vores ozon, fordi så har vi 2 molekyler af vores ozon. Og så har vi 6 oxygenatomer, og jeg har sat et total koefficienten af 2 foran nitrogen, hvor vi så får 2 nitrogenatomer, og vi får 4 oxygenatomer, og det vil så sige, at vi har 10 i det hele. Over på vores anden side, hvor der er produkterne, har jeg regnet det frem til, at vi har 4 molekyler af vores dioxygen, og 2 af vores nitrogenoxid. Vi får 8 ud af den her, og vi får 2 oxygenatomer ud af den anden. Og så har vi vores 2 nitrogenatomer også, så det stemmer overens. På figuren kan vi se den blå og den grønne kurve, hvor vi taler om initialhastigheden, og hvor man kan se på vores første kurve, den blå, er jeg kommet frem til, at det må være dioxygenmolekyler, da koncentrationen af dioxid er højere end koncentrationen af nitrogenoxid i atmosfæren efter spaltningen. Så den blå må indikere dioxygen, og den anden må indikere vores nitrogenoxid. Hvis vi vender tilbage til initialhastigheden, så er det den blå, der har den største begyndelseshastighed. Men forklaringen, den er jeg ikke helt sikker på.